det dog. Nej, bliv siddende derovre. Jeg har savnet en venner, som lavede kærlighed i min mund. Den er helt penis. Lad nu være. Lad nu være. Kærtegn i munden med din penis. Lad nu være. Ej, lad være. Lad nu være. Kærtegn i munden med din penis. Det er dog. Silas, lad nu være. Det er dog lidt. Det er lidt for dit Det dumme. er dog lidt. Hvad fanden har du gang i? Hvad? Hvad fanden har du gang i? Hallo? Lad nu være med at skyde med puderne. Fuck dig og dine forældre. Specielt fuck din far. Det er fucking grøntfabrik, mand. Forstår du hvad? Han er død. Silas. Det er det, jeg siger til dig. Det er det, jeg siger til dig. Fuck din far. Og vi har lige været i gudstjeneste. Og vi har svinet de døde til. Og vi har råbet. Kordegnen har jagtet mig, og jeg er fucking ligeglad. Det klarer mig hvor meget Jesus rammer mig. Og hvis du vil have en smøg, så står du med at filme nu. Forstår du det?